Mænd mellem 40 og 65 bruger kun deres læge halvt så meget som kvinder. De søger læge sent og er ofte mere syge, når de endelig dukker op. Det er en medvirkende årsag til, at mænd dør 40% hyppigere af kræft end kvinder. Og hver gang 100 kvinder dør af hjertekarsygdomme, dør 146 mænd. Så tjek dig selv, mand. Mange af de forandringer, du oplever i kroppen, er måske ikke noget, du tænker over. De er bare en del af livet. Men når du er over 40, kan der opstå nye slags ændringer i din krop, som du skal være opmærksom på. Det kan være en anderledes vejrtrækning, hoste, når du ikke er forkølet, steder på huden, der ændrer udseende eller føles anderledes, ændringer i afføringen, uregelmæssigheder i hjerterytmen, ændringer i din lyst til livet, eller din lyst til sex, eller smerter, f.eks. i brystet. Der er en stor chance for, at din nabo har samme problem som dig, hvis han er en mand. Men vi taler ikke om det, heller ikke med lægen. Og det er rigtig dårligt. Du kan dø af det. Så gør noget i tide. Hos lægen kan sygdomme opdages tidligt, og selv alvorlige sygdomme kan ofte helbredes eller minimeres. Og måske er det bare en mindre forandring, som er lidt at justere, så du kan få både livslyst, sundhed og trivsel tilbage. Du kan gøre noget. Så gå til lægen, mand.